klar til YouTube. Det er ikke en timet der. Eller det er godt timet, men det er ikke en planlagt. At Marsen lige præcis med også, når vi kommer. Og Benji er med i dag. Skal Sebastian og Becker med? Ja. Og vi kan være skadet i dag. Jeg synes, i anden sæson her, der ser meget bedre ud i forhold til første sæson. Jeg synes, det er det, der banker. Ja, så bare det meget pænere gemme om. Godt, det føles mere, at se på den her vinkel. Stemningsvideo her. Benji og Thor, hvordan synes I, at det er til fodbold? Det er en god første halvleg. 3-0. Meget stolt. Jeg tror, man skal stemme i morgen. Hvor er det 5-0? Hvad siger du, Thor? Jamen, det er bedste kamp i udsendelse. Det kunne blive bedre. Er der også pæne damer? Gode damer. Det er i gang med en halvleg. Du er allerede 3-0. Hvis det kommer til at være en 7-0 igen, fordi vi er nye mennesker med os, så skal vi se nye mennesker med os. Det er til at gå i gang.
fandme. Første gang skud vinder i Jakob. Hvad synes du, Thor? Hvad var den oplevelse? Jeg mangler øl i håret. Men ellers var det okay oplevelse. Det er roligt start. Nej, det gør vi. Men, så vi lige kommer ud, så jeg lige slapper af. Jeg vil bare lige sige, at de to herrer, ja, de er dedikeret, de er skadet. Prøv lige at vende kameraet. Altså Michael er slået kæde af led. Fuck, det er det, for og Sebastian er på krykker. Han smadrer hele ryggen. Og begge er syge tømmermænd og kaster op hele vejen herhen. Hvem er der dårlig ryg, og Toran er bare mærkelig. Det er det, jeg skal gøre, det gør nok. Du kunne også få en abort for at komme ind, når de skader sig. Ja. Og en ny abort også. Total abort, skade. Skade. Du kommer ind med to våben, mand. Du kommer ind med to våben. Ja, faktisk. Skal vi ikke finde ikke med det? Ja, lad os se. Jeg håber, I kunne lide videoen i tilbage med fodboldfilm. Skriv gerne i kommentaren, hvis I gerne vil se flere fodbold ting. Jeg ved godt, at de er meget ens, men det skal være blive på udebane på tidspunkt. Nok også synes mod Lyngby eller Farum. Så hvis du vil lide videoen, så vil du se, så like, subscribe og se det bare næste gang. Peace.